Dragepilot på vogn, i hægtet, en snor, klar til start. Dragepilot på vogn, i hægtet, en snor, klar til start. Bil klar. Bil klar. Kør af, kør af, kør af. Her er det Søren, der er koreotemik. Han har fundet en lille smule derude. Nord for banen. I armene. Jeg fatter ikke, hvordan folk ikke blev til nyt timevis. Men jeg løftede lidt. Ja, jeg så, du havde lidt. Eller man kan godt holde højden, men... Vi så, du havde lidt. Ja. Der står en glad mand. Ja. Det er det ikke. Så er sæsonen i gang.